Hej, vi er så det ledende... Nej, du skal holde dig til manuskriptet. Det er det, jeg siger lige, når der kommer kamera på. Jeg så lige D'Artagnan. Jeg skulle sige, at vi var de 3 ejerledere. Nej, det skal jeg sige. Yes, det kan jeg godt finde ud af. Jeg hedder Nikolaj, og jeg... Hej, og velkommen til BB Fiberbeton. Jeg hedder Ole. Jeg hedder Nikolaj. Og jeg hedder Simon, og vi er ejerlederne af BB Fiberbeton. BB Fiberbeton laver ordreproducerede elementer til byggeindustrien. Det er glasfiberarmeret beton, som har en hel række egenskaber, og så er de tilpasset til den enkelte sag. Der skal ikke skæres og hakkes og hugges eller støbes på ude på pladsen. Det er både nybyg og renovering, det kan anvendes på. Det unikke for os, det er, at vi lytter til, hvad arkitekterne gerne vil have, og så er det, vi prøver at designe et produkt lige netop til deres sag, lige netop med deres farve, med deres lille vinkel på det, og det er det, der bærer os igennem. En af vores vigtigste roller, det er at få prioriteret og fokuseret. Med de mange muligheder og udforskede aspekter, der er i fiberbeton, der er det vigtigt, at vi får prioriteret, og vi får kastet vores kræfter efter det rigtige. Og Simon og jeg tror, vi komplementerer hinanden rigtig godt. Så det bliver en god kombination af omtanke og handlekraft, og så en lyst til at udvikle tingene. Vi har valgt at have en utrolig flad struktur, og det har vi, fordi vi gerne vil have, at der er en meget direkte vej til ledelsen. Og det er for at understøtte humør og virkelyst, og også at gode idéer ikke bliver kvalt. Vi har haft en fantastisk base at stå på, fordi virksomheden har eksisteret i mange år. Og det har vi så kunne udnytte. Og ved at så putte energi og handlekraft og ture investere, ture gøre noget, være med til at udvikle hele tiden, presse hinanden til at gøre tingene bedre. Det tror jeg har taget skridtet og sat gang i udviklingen. Og vi gik ind i det her for at se, hvad kunne vi drive det til? Hvad kunne vi egentlig? Hvad kan vi skabe? Og vi føler kun, at vi er lige kommet i gang. Så det er enormt spændende og en interessant proces at se, hvad der skal ske fremadrettet.